Hej, jeg hedder Niels, og hvis du ikke kender mig, så kan jeg bare lige hurtigt fortælle, at jeg er 26 år, jeg er iværksætter, jeg laver videoer på YouTube, Facebook, Instagram, for at motivere og inspirere unge mennesker, ligesom mig. For jeg har selv været igennem en kæmpe stor personlig udvikling over de sidste mange år, og gået fra at være nok en rimelig almindelig teenager, vil jeg tro, som havde nogle problemer med gæld og misbrug og overvægt og sådan nogle ting, til at have min egen forretning, som jeg driver og lever af den dag i dag, og skal udvikle flere forretninger over de næste mange år. Jeg træner hver dag, jeg mediterer, jeg læser rigtig mange bøger, jeg passer min Instagram-profil, som er ved at vokse og blive større. Og jeg læser, at rigtig mange unge mennesker i dag er stresset over at skulle præstere inden for deres karriere, og de skal have sociale medieprofiler, som viser frem, hvor perfekte de er, og de skal også træne og have den perfekte krop, og de skal også spise sundt, og de skal også gå meget i byen og være sammen med deres venner og have det perfekte sociale liv, og det er de mega stresset over. Og specielt pigerne åbenbart er stresset. Op til 33% af pigerne mellem 18 og 24 år oplever et højt stressniveau lige i øjeblikket. Og det synes jeg er foruroligende. Og jeg kan heller ikke lade være med at tænke på, hvorfor er de unge mennesker stresset over det her? Eller hvorfor er unge mennesker, ligesom mig, jeg er jo stadigvæk ung, selvom jeg er 26, stresset over at skulle præstere inden for de her felter, når jeg ikke er stresset? Og jeg gør det jo også, og jeg gør det i stor stil. Jeg arbejder rigtig mange timer hver evig eneste uge på min virksomhed, og på mig selv, og på min krop, og på min Instagram, og min YouTube, og min Facebook-side, og alle de her ting her. Men jeg er på ingen måde stresset over det. Jeg har det så godt, og har ro indvendigt omkring det. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at sige et par ord om det her, fordi hvis du er ung og stresset, eller du kender nogen, som er, så tror jeg, at jeg har nogle ting, som jeg kan sige, som måske kan hjælpe eller kaste lys over nogle ting i forhold til hele det her problem her. Så tænker jeg, så kan jeg lige så godt få det sagt jo, hvis jeg kan hjælpe nogen. Og hvis ikke jeg kan hjælpe nogen med det, så har jeg også kun spildt en 5-6 minutter af din tid. Det jeg ser, når jeg kigger på alle de her ting, det er, at der er to grundlæggende faktorer, som jeg tror skaber det her problem for os unge mennesker. Og det er, at vi for det første lever i et samfund i dag, hvor at rammerne er udvisket. Og det vil sige, det jeg mener med det er, at du kan vælge så mange forskellige karrierer. Altså der er næsten 1000 forskellige, tror jeg, uddannelser, du kan vælge mellem i Danmark i dag. Og samtidig så de faste roller, man havde, for eksempel da vores bedsteforældre voksede op, de findes ikke længere. Så i dag kan du have lige den karriere, du vil, uanset hvilken baggrund du kommer fra. Du kan vælge, hvilket køn du vil være i dag, og det er helt okay. Du kan vælge, hvilken seksualitet du gerne vil have. Du kan i det hele taget vælge og vrage mellem alle mulige roller. Og der er generelt meget, meget fokus på ikke at putte hinanden i kasser og roller, som man gjorde meget før i tiden. Så vi har den her verden af uanede muligheder, hvor vi kan vælge mellem alle de her muligheder, som vi vil. Og det er jo fantastisk dejligt. Men samtidig så lever vi altså også i et samfund, hvor at vores opmærksomhed mere og mere er rettet ud af. Og det jeg mener med det er, at der er så mange ting, der distraherer os i dag. Altså vores mobiltelefoner og tablets og computer og fjernsyn, plus alle de her andre aktiviteter med uddannelse og arbejde, og vi skal også ned og træne i fitnesscenteret, vi skal også ud i byen med vores venner og være sociale og sådan nogle ting. Og vi skal alt muligt på samme tid. Og det betyder bare for os unge mennesker, at vi har ikke noget tid, hvor vi bare sidder stille i et rum, for eksempel, og bare kan høre vores egne tanker. Og det er de situationer, hvor man kan kigge ind af og reflektere, hvor man kan tage nogle beslutninger om, hvilken retning det er, man gerne vil i livet. Og det vil sige, jeg ser, at det her problem opstår imellem de her to faktorer, at du har en verden af uanede muligheder, hvor du kan vælge lige præcis den vej, du vil. Det kræver så også bare, at du rent faktisk tager et valg om, hvilken retning du vil i, for samfundet putter dig ikke i en kasse, ligesom det gjorde før i tiden. Du skal selv finde din kasse og putte dig ned i den. Samtidig med det, så har vi det her samfund, hvor vi ikke har særlig meget tid til at sætte os ned og kigge ind og reflektere over, hvad er det egentlig, jeg gerne vil, hvad er det, der gør mig glad. Og så tage en beslutning om, hvilken retning vi gerne vil. Så jeg oplever, når jeg læser alle de her artikler om unge mennesker, der er stresset, at det, der stresser dem, det er, at de ikke har besluttet sig for,
hvilken retning de gerne vil. Og det vil sige, de kigger bare på deres venner og deres medstuderende osv. og tænker, alle sammen lever i den her retning. De træner, de skal have en flot karriere og et stort job og tjene masser af penge, og de skal også redde verden og være filantroper, og de skal det ene og det andet. De skal alting på samme tid. Så det skal jeg også, fordi jeg skal i hvert fald ikke være bagud. Så jeg løber bare en samme retning som alle mine medmennesker, kan man sige, mine jævnaldrende. Fordi så kommer jeg i hvert fald ikke bagud. Det kan godt være, at jeg ikke ved helt, hvor jeg skal hen, men i hvert fald så ryger jeg ikke bagud de andre, og det er en god ting i sig selv. Og det gør, at den stræben, man har for alle de her ting, uddannelse, arbejde, fitnesscenter, alt det der, Instagram, den bliver meningsløs. Fordi du har ikke besluttet dig for, hvad er meningen med det for dig? Hvorfor skal du præstere så meget inden for de her forskellige felter? Hvorfor er det, du løber for ikke at komme bagud? Og så holder det op med at give mening, og når det holder op med at give mening, så bliver det meget, meget hårdt at fortsætte med, og så begynder det at blive stressende. Det svarer lidt til, at du løber en maraton, og alle tonser du ud af, du kan se dine konkurrenter ved siden af dig, foran dig, og nogen er bag ved dig, men du har ingen anelse om, hvor langt der er til målet. Du aner ikke, hvornår du er færdig, om der går 10 minutter, eller om der går 10 timer fra nu af, til du er færdig, og du er i mål, for du har ikke besluttet dig for, hvor din målstreg er henne. Hvad er det, du tonser imod? Er det overhovedet sikkert, at du skal løbe den samme retning som alle de andre mennesker? Og det er det, jeg tror, de unge har brug for. Mig selv inklusiv. Og det gør jeg meget. Jeg bruger meget tid hele den her weekend. For eksempel nu er det søndag i dag, har jeg været herhjemme. Jeg har ikke siddet og set fjernsyn hele tiden. Jeg har ikke været på min telefon hele tiden. Jeg har brugt noget tid på at sidde stille og roligt i et lokale og lytte til mine egne tanker og tænke over tingene. Og jeg har valgt en retning i mit liv, og det er derfor, at det ikke stresser mig at skue alle de her ting, for jeg ved, hvorfor jeg gør dem. Jeg ved, at når jeg træner, så gør jeg det for at holde mig sund og rask, og holde mig i mental god form, sådan så jeg kan blive en bedre forretningsmand, sådan så jeg kan bygge bedre forretninger. Jeg vil gerne bygge forretninger, fordi jeg gerne vil have et liv, hvor jeg kan hjælpe rigtig mange mennesker med at udleve deres egen drømme. Det er også derfor, jeg laver de her YouTube-videoer. Og det vil sige, alt hvad jeg gør, når jeg står op og træner kl. 6 om morgenen, så ved jeg, at det gør jeg, fordi jeg gerne vil have et liv, hvor jeg kan hjælpe andre mennesker med at udleve deres drømme ved at bygge virksomheder. For at bygge virksomheder skal jeg være en dygtig forretningsmand, og for at være en dygtig forretningsmand, så skal jeg holde mig i god form, både fysisk og mentalt. Og derfor giver det mening for mig. Det er den kæde, jeg tror mange unge mennesker mangler. De mangler at sætte sig et mål og sige, hvad er det, jeg gerne vil ved med mit liv. Hvad er det, jeg er glad for at lave? Hvad er det, jeg godt kan lide at lave, som jeg synes er interessant, som jeg kan engagere mig i, og sætter mig med det, så synes jeg, det er mega spændende, som jeg ville savne, hvis det ikke var en del af mit liv. Hvad er det for nogle ting for mig? Og så vælge en retning ud fra det, som giver mening for dem. For så bliver du ikke stresset, selvom du har rigtig mange ting, du skal tage dig til. Så bliver du motiveret, så synes du, det giver mening for dig. Så forstår du det. Og så er du nemmere også ved at sige nej til de ting, som måske din omgangskreds prøver på at pådutte dig, eller synes, at man bør. At dine forældre eller dine lærere synes, man bør tage en eller anden bestemt uddannelse, eller en eller anden bestemt karrierevej, eller at dine venner synes, at man skal gå i byen 2-3 gange om ugen, eller at man skal have en sixpack og tage billeder af den til Instagram, eller hvad fanden det nu kan være. Uanset hvad, så er du nødt til at tage nogle valg om, hvad giver mening for dig, og hvad giver ikke mening for dig. Og det er meget nemmere at have det godt med de valg, man tager, hvis man har tænkt sig om, hvem man er. Man ved, hvem man er, og man ved, hvilken retning man gerne vil, og man ved, hvad for et liv, der gerne vil give mening for en. Grunden til, at du sammenligner dig selv med andre, det er fordi, det du er indbygget til, det er, at vi mennesker indbygget til fra naturens side. Vi er flokdyr, som dengang vi var hulemænd og har levet i en flok, hvor vi skulle sørge for vores egen overlevelse inde i flokken. Og det vil sige, at vi var nødt til hele tiden at finde ud af, hvor vi var henne i det sociale hierarki, og derfor så er vores hjerne indbygget til at sammenligne os selv med andre mennesker hele tiden, så vi hele tiden kan finde ud af, hvad er det sociale hierarki, hvem er i toppen, hvem er i bunden, og hvor passer jeg henne i det sociale hierarki. Fordi dengang vi var hulemennesker, der betød det at være i bunden i det sociale hierarki, at du kunne blive udstødt fra flokken, og det betød døden for dig. Og sådan er din hjerne stadig indstillet. Problemet er bare, at samfundet har ændret sig. Og det vil sige, at det betyder ikke døden for dig i dag at blive udstødt
af en gruppe eller en flok. Det betyder faktisk måske bare, at der er en anden flok, hvor du hører bedre til, fordi vi er så mange mennesker nu om dagen, og der er så mange forskellige måder at leve sit liv på. Så du kan altid finde en flok af mennesker, som kan støtte op om den måde, du har valgt at leve dit liv på. Så vi skal prøve på i dag at lade være med at være bange for at blive udstødt fra vores umiddelbare flok, fordi du kan altid finde en anden flok, som så går ind for det samme, som du gør. Men du skal bare vide, at det er derfor, du ikke kan lade være med at sammenligne dig med andre mennesker. Og det betyder ikke, at du skal lytte til det. Det betyder ikke, at du skal leve efter den sammenligning, du laver med andre mennesker, og du skal stræbe efter de samme ting, som de gør. Fordi i sidste ende, når du sidder og har din sidste dag her på jorden og tænker tilbage på dit liv, så vil du ikke blive stolt af, at du gjorde det, som alle andre mennesker forventede af dig. Du vil blive stolt af, at du gjorde det, som du selv synes var fedt, og som du selv blev stolt af, og som du selv synes var mega spændende og motiverende og engagerende at lave. Det er det, der betyder noget i sidste ende. Det er ikke pengene, eller prestigen, eller det flotte tøj, eller noget som helst af det. Det er kun det, der giver mening for dig indvendigt, som du vil blive glad og tilfreds med at lave i dit liv. Og hvis du ikke tager dig noget tid i ro, uden din telefon, uden din tablet, uden dit tv, uden din computer, uden alle mulige mennesker omkring dig, til at tænke over og reflektere over, hvem du er og hvilken retning du skal i, så bliver det svært for dig at tage de valg og melde dig ud af nogle grupper og melde dig ind i nogle andre grupper og vælge den retning i livet. Og så ender du i det her meningsløse maraton, hvor alle bare styrter afsted mod en udefineret målstreg. Det var det, jeg havde at sige. Jeg håber, du vil bruge det til noget. Fortsæt godt liv